11. august 2014 begyndte et nyt skoleår. Men ikke alt var, som det plejede at være, for samtidig startede den nye skolereform i kraft. Børn vågner op til en helt ny skoleverden. Hvordan kan det være, at vi er nået hertil? Jamen det er jo på grund af den her nye skolereform, som regeringen har vedtaget, og den skal vi jo så ude i kommunerne efterleve. Og det bliver en rigtig spændende tid, en rigtig spændende reform. Det har været en lang proces. Hvad kommer den nye skolereform til at betyde på Ishøj Skole? Jamen, den nye skolereform på Ishøj Skole kommer til at betyde mange ting. Altså, jeg kan nævne nogle af tingene her. Det er jo, at eleverne generelt set får en længere skoledag, hvor der er noget, der hedder understøttende undervisning, som er et nyt, kan man sige, fagligt begreb, eller fag, hvis man skal sige på den måde, og det kommer til at betyde mere, kan man sige, mere bevægelse i undervisningen, som ligger i blandt andet i den nye skolereform. Tror du, den nye skolereform vil fungere på Ishøj Skole? Jeg tror, at den nye skolereform her på Ishøj Skole kommer til at fungere godt. Der vil blive sat rigtig mange ting i søen, kan man sige, hvor vi afprøver forskellige ting inden for de rammer, som vi selvfølgelig har fået udstukket, dels af ministeriet, men også selvfølgelig af kommunalbestyrelsen. Og der vil vi selvfølgelig arbejde på at gøre vores, kan man sige, hvis man siger på den måde, gøre det i vores kontekst. Hvad kommer det til at betyde for jer elever? For eleverne på Ishøj Skole betyder den nye skolereform, at vi skal være længere i skole. Og også nogen, der kommer til at have rigtig, rigtig, rigtig svært ved at koncentrere sig i det længere tid, vi skal være i skole. Er der noget, der bekymrer dig med den nye skolereform? Det, der overordnet bekymrer mig, det er, at jeg synes, at lærernes arbejdsvilkår er forringet, og det er dem, der står med kerneydelsen ude i klasserne. Og hvis man presser lærerne for meget, så går det ud over kvaliteten af undervisningen, og det går i sidste ende ud over børnene. Og det synes jeg ikke er godt. Er der noget, du er skeptisk over ved den nye skolereform? Altså det eneste, jeg sådan har en lille smule skepsis i overfor, det er, hvordan en lang skoledag kommer til at hænge sammen med inklusionsbørn. Altså de børn, som vi i dag har inkluderet i den danske folkeskole. Fordi rigtig mange af de børn kan måske ikke rumme en hel dag på den måde. Men det er også det eneste, hvor jeg tænker, hænger det også helt sammen, eller hvad gør det?